Velkommen til Nordstars videoer. Den her video kommer til at handle om, hvordan vi logger på og opdaterer vores status, eller kalenderen, som den også hedder. Vi springer lige ind og har indtastet adresselinjen heroppe og trykker på log på. Der indtaster vi vores vikarnummer og vores egen password og trykker på log på. Så kommer vi ind i det vindue med 3 bokse herovre til venstre og 4 arbejdsfaner. Den ene af dem hedder kalender, og det er den, vi skal ind i. Husk det, kalenderen jeg trykker, og så kommer jeg ind i kalenderen. Der er noget vejledning heroppe, som giver mening. Læs den dog. Der står ikke noget farligt eller vanskeligt i det, og det er også ganske enkelt. Når vi kommer herned, så vil vi kunne se, at de sidste 2 uger hernede, det er uge 43 og 44, det er fordi den, når man kigger herop, står på oktober måned. Det kan vi se her. Og hvis man skal hen til november, så trykker man selvfølgelig på næste måned. Men man kan ikke rette sine tider bagud i tiden. Det kan man kun gøre fremad. Den her video er lavet mandag den 24. for øvrigt om aftenen. Og det betyder, at jeg faktisk kan først rette fra tirsdag den 25. og i det her tilfælde frem til søndag den 6. november. Vi prøver at gøre det. Man kan rette en dag ad gangen ved at klikke op på dagene. Man kan rette en uge ad gangen ved at klikke på uge. Jeg skal nok vise hvordan. Og man skal især huske, at de sidste 2 linjer i hver kalender er vi fuldstændig græsk-katolske overfor. Dem skal vi ikke bruge til noget. I kan sagtens udfylde dem. I behøver ikke at gøre det. Det er fuldstændig lige meget. Men når man trykker på en hel dag ad gangen, så vil den også markere ned i de felter. Vi anvender dem ikke. Men jeg prøver at trykke på tirsdag den 25. Så bliver hele dagen grøn. Det er et udtryk for, at I er til rådighed hele dagen. Vi behøver ikke at spørge, om I kan. I vil gerne have de vagter, der falder der. Det samme gælder, når jeg trykker på onsdagen. Trykker jeg en gang til, så bliver den rød, og rød betyder selvfølgelig stop. I kan ikke arbejde, og I er ikke til rådighed, og I vil derfor komme op i vores arbejdssystem som spærret vikar, der ikke kan arbejde, og I vil derfor heller ikke blive adspurgt om jobs eller opgaver den pågældende dag. Man kan også forestille sig, at der er lidt forskelligt, man ikke kan om dagen. Klikker man 2 gange, så bliver den rød. Man vil gerne om aftenen, vil man gerne have en vagt, og vil man måske heller ikke have om natten, så må man trykke 2 gange der. Så det var både en dag ad gangen, og så enkeltvis i hvert felt. Men man kan faktisk også markere en hel uge ad gangen. Og det kan jeg prøve at gøre her. Og det gør man ved at klikke ude på ugens navn og tal, uge 44. Det er ligegyldigt, når man trykker på bogstaverne eller tallene, så vil det være hele blokken, der bliver udfyldt. Den blev grøn her, men det er den uge, hvor jeg i virkeligheden skal på ferie, så jeg gør den lige rød. Mere skal der ikke til, så har man rettet sin status, så har man sikret sig, at man ikke bliver forstyrret unødvendigt, og vi ved med det samme, om man er til rådighed eller ej, så kan vi godt holde jobbet lidt tilbage, fordi vi ved jo, at du har allerede meldt klar på jobbet, det er kun en formalitet, så selvom du ikke svarer din telefon inden for 10 minutter, så tør vi godt at vente en halv time eller en time. Forudsætningen er naturligvis, at du står inde for de her spærringer. Hvis du ikke er sikker på, om du kan, så skal du simpelthen bare efterlade vinduet eller blokken, som I se, hverken grøn eller rød, men simpelthen grå. Det betyder, at du ikke har taget stilling endnu. I kan se, at man kan få nogle vinduer op, og det vender vi tilbage til i en anden undervisningsvideo. Nu har I opdateret det, I har gjort, og så kan I simpelthen stille og roligt gå op og logge af. Nu logger vi på igen, så nu går vi ind for anden gang det samme sted, og vi går op i kalenderen, scroller ned og ser, den har simpelthen husket de forandringer gjort. I arbejder altså online i clouden, og alt hvad I klikker af bliver registreret med det samme. Der vil kun være nogle få profiler, hvor der gemmer sig en gem-knap hernede i hjørnet. Hvis det er tilfældet, så tryk på gem.
og så indrapportere til os, at de har en gemknap liggende, så skal vi søge at få den fjernet, så den opdaterer automatisk. Tak for denne gang.